Bilerne står på række som en herre. Vi genbruger dem og håber andre de tager ved lære. Hvis vejret endnu i år slår fejl, bygger vi teltene om og rejser sejl. Det er ikke vigtigt om Fargos sko var våd, eller at vi byggede øldåser båd. Det vigtige var camp og en højt humør musik. Hvert år er vi klogere og har ny taktik. Spande til affaldssortering og bedre regnisolering. Økologisk dåsetun, pavillonen holder lun. Grøn affald, skarp tegn til at bane vejen for et bæredygtigt rest til dig og mig og alle os. Festen den går snart i gang til Team Trygs fællesang. Wow, hvor bliver det sjovt i Clean Out Loud.